Sådan. Velkommen til oktober måneds backtrading. Vi har lidt en rød periode, og når man har en rød periode, så er det godt at backtrade andre røde perioder, så vi kan finde ud af, hvordan man skal agere i det. Dagen bliver lidt særlig, fordi at jeg vil kombinere backtrading af aktier, altså ganske almindelige strategier, som vi plejer. Og så vil jeg prøve at drysse lidt options drys på, for at give en visualisering af, hvad er det egentlig, man kan med options. Vi skal være lidt bullish, og vi skal være lidt bearish. Og det er jo ikke fordi, det skal være en reklame, men for det at handle options, men mere en mulighed for at se, at der er andet end at købe aktier, og så blive stoppet ud, når det hele er rødt, eller tage profitten. Der er faktisk også mulighed for at handle rundt om de der aktier, man ejer. Så nu prøver vi. Det er et forsøg. Jeg har aldrig prøvet det før. Og Henrik, som lige er kommet ind, han aner ikke, hvad det handler om, hvad der sker. Han tror bare, det er en ganske mini backtrading. Han bliver overrasket. Det skal Jeg har et gæt, men altså. Ja, nu ser vi. Nu ser Ved vi, hvor Henrik godt det i overrasket det aften? bliver. Ved Henrik Siger du? godt det i aften? Nej, jeg tror, han er kommet til det her, fordi han tror, det er AA-mødet, men det er først senere. Det er de samme mænd, der er med alligevel. Sådan er det jo. Okay. Velkommen til Apple i 2015. Vi skriver i dag, som vi alle ved, den 15. januar. Vi har været igennem en længere periode. Hele sidste år har været dejligt bullish, lige indtil vi kom til november, og så blev det lidt, så tog de profit, og vi ligger nu nede omkring 100 MA. Så det er vores udgangspunkt. Jeg skal lige gøre dig, Henrik, hvor fin er du henne, til Der K-host. Der, og der K-host. er det Så kan godt, så kan jeg du smide lukke, måltid så kan du enten smide måltid ud og lukke andre mennesker ind, kan du? ud. Nu smider jeg t-shirten. Nej, jeg smider flisen, og så skal vi gå i gang. Hvad tænker vi, at vi har her på Apple lige nu? Hvad ligner det mest af alt for jer? Ja, det er faktisk ikke noget, jeg er uenig med. Den kunne vi faktisk næsten tegne op sådan der. Vi kunne også sige, at det var et stairstep-agtigt. Den kan man vinkle på lidt forskellig vis. Det bliver næsten også et pin og pat. Men i hvert fald et continuation pattern, og vi kan jo også godt sige, at vi havde faktisk et lignende continuation pattern. Ikke helt lige så stejlt, men hernede, ikke? Er vi ikke enige om det? Kan det ikke give det ikke sådan en rimelig god mening? Og den kan man også vinkle lidt op der, og sådan til sådan derude. Så hvad forventer vi, at der sker nu? Det Nogen har en en idé? dag til Skal vi op, morgen. ned, lige ud? En dag op og så ned. Ja. Okay. Nu er vi jo ikke sat nogen halv op, så nu venter vi lidt. Det jeg tror, der sker, det er, at vi bryder ud mod nord. Og det er lidt det, som jeg vil sætte min lid til. Og jeg tænker, at vi skal nok ind her omkring. Prøv lige at se på det gamle pindepanden, du har derovre. Prøv at se volumen i den, der bryder ud. Ja. Det røde der. Ja, der er meget rød volumen. Det er lige, også, lige efter regnskab. Og vi har regnskab her lige om lidt, så vi skal ikke sætte noget op lige nu. Det kan vi jo godt se. Men det er det, vi her, når vi kommer på den på østsiden af regnskabet, så er det sådan noget her, vi regner med. Og Jakob sagde jo hvad hedder det, i videoen fra i går, aktieanalysen fra i går, at vi skulle se, hvor mange er, vi kan lave. Så det er jo det, der er målet i dag. Lav så mange er som muligt. Vi køber 100 Ej, helt aktier. Ærligt. Det har du aldrig sagt før. Helt ærligt. Nu har vi været her i ikke mange år. Og du har bare skovlet penge ind på kontingent, og du har aldrig sagt det her til os før. Nej. Og det er jo sådan, jeg er. Sådan lidt en dodgy person. I aften, der køber vi 100 aktier hver gang. Og det gør vi, fordi så kan vi lege optioner med den også. Så nu ser vi, hvad der sker. Allerede nu kunne det godt ligne, at vi brød ud. Nu ser vi lige, at vi skal lige på den anden side af regnskabet. Bum. Sådan. Okay.
Det ligner lidt af AMD her for et par dage siden, faktisk. Vi var oppe og egentlig godt kunne lave det, som man kunne kalde en bulltrap. Vi har her, ikke også? Lidt ligesom vi egentlig havde en bear trap hernede. Kan I se det? Alle gik short her, så pludselig så vandt vi, så fyrer sådan en fiser mod nord. Så det bliver spændende, om den vælter mod syd, eller om den vender. Jeg er stadigvæk ret bullish, så vi justerer den her handel til en breakout over den nye high. Det er så selv en higher high, og det vi laver vel egentlig også higher lows, så det er vel meget fint. Vores stop loss, den ligger vi hernede under. Du har en kraftig modstand der, hvor den vender, hvis du kigger. Du har i hvert fald 2-3 toppe mod venstre, som er præcis samme sted. Her er vi langt. Ja, den der top, prøv at se mod venstre. Max, den er meget... vi skal lige lidt længere mod nord. Der. Du æder min profit lige nu, Mogens. Nå. Ja, undskyld. Det mener du ikke alligevel. Bum! Det her, det er sindssygt. Hvis Mogens ikke havde sagt, at vi skulle flytte os en lille smule, og så var vi stadigvæk, fordi så var den oppe over os. Men lige nu, og gud, vi ej, for så havde den ligget hernede, så den gabbede over os og solgte af, så vi er lige præcis blevet penge ind. Så det er faktisk Mogens skyld, at vi er inde lige nu. Ja, rolig nu om lidt, så dumper den bare helt ned omkring $4. Det er jo en stop limit buy, så vi bliver filled ved åbning. Det vil sige, det er åbningskursen, ikke? Nå, lad os nu se. Hvad vil maileren gøre? Åh, ja. Jamen, en markeds... Nej, det er rigtigt. Nej, du skal passere stopprisen. Den vil stopprisen, og så vil den aktivere en limit buy. Du har ret. Ja. Så vil den vente, det vil komme ned, ja. Ja, lige præcis. Ja. Det er en stop limit buy, så den er godt aktiveret. Stoppet er aktiveret her, men du vil først blive filled hernede. Ja, finder. Jeg var meget heldig, ellers går den jo løber under tør. Det er det. Så vil det endnu værre. Jeg har sat den op til 2R nu her. Nu ser vi. Det var meget godt. Vi laver S-curve stop-loss flytning. Vi kører bare indtil vi laver et S-curve. Der kommer vist noget der. Det var den første. Og det er jo en fornøjelse. Når første gang man flytter stop-losset, så er det op på den nordlige side af den grønne. Så bliver man varm helt ned i maven. Har vi Kasper med? Det har vi ikke. Han har jo fået opkaldt en stop-loss-strategi efter sig over i mentorgruppen. Okay, hvad hedder det? Den hedder Kasper stop-loss, og det betyder, at når nu man er der, hvor man tænker, nu vender den snart, så kommer mit stop-loss helt op under snuden på det lys, man er på. Så den skal bare lige nyse, og så bliver man stoppet ud. Og man kører videre mod nord, så er alt fint. Altså indtil videre er det jo ikke den værste handel, vi er inde i. Så kommer der en S-curve. Jeg skal lige vende. Kom så, vend. Kom så. S-curve på måden lige, eller hvad? Ja, men prøv lige at se her. Hvad er det? Bare det næste af dem her. Det er jo lidt irriterende lige nu. No. Vi er på vej ned her jo. Du, ikke? Og det er jo det, den gør. Den laver continuation patterns. Så nu er den i gang med den næste continuation pattern. Men har du ikke været for hurtig, Peter? Har jeg ikke været for hurtig? Det spørger min kone også altid om. Du har trods alt 2 grønne candles efter 2 røde, og så har du flere røde igen. Har du så ikke egentlig begyndt at sætte lows? Vi snakker her nu, eller hvad? Altså, ja, lige nu, ja. Det jeg tænker er, at stop-losset skulle vi jo flytte, når vi lavede en S-curve, så skulle vi videre op. Men vi fik aldrig det der lys, der skubbede den op. Så det er derfor, jeg ikke har flyttet stop-losset. Jeg simpelthen sidder og venter på, at vi skulle fortsætte opad. Så lige nu der er det her bare en retest. Så forhåbentlig bliver vi ikke stoppet ud lige om lidt. Første gang, du satte den, der satte du den jo også på et grønt, ikke? Kom over det røde. Nej. Jeg tror faktisk, jeg flytter den var her, men okay. Ja, det var faktisk til og med ved den tredje grønne efter. Ja. Hvis okay. Vi skal have lige et dyk, og så skal vi over. Ja. Det jeg tænkte på, det var, er den ikke bearish nu? Er den ikke bearish? Nej, for vi vil ikke... Vi har i den sidste S-curve, den er her. Og den er vi ikke lukket under.
Du vil, okay, så du vil ikke anerkende de der to røde og to grønne deroppe? Nej. Som en SK, der fejler? Ikke, den er jo ikke... Det her det er den samme SK. Vi tager lige den der. Det er fint. Det er godt, du siger det. Hvis du siger, at vi har en SK, ikke? Hvis der er... Hvad fanden skal det være? Oh. SK. Vi skal have to røde lys her, ikke? Ikke? To røde lys. For at det er en SK. Men hvis du har 7 røde lys her, så er det stadigvæk en SK. Står jeg med nu? Er det fordi, den skal lukke over den sidste top? Ja. Vi skal sætte lysene, og så skal vi op, og så skal den lukke over den sidste top fuldstændig. Det har den ikke gjort nu. Det er det bare S-kurven, vi er i gang med. Men altså, det med, at det ligner, at den har fejlet S-kurven. Ja, men den skal jo fonden er barrier. Det er først fejlet, når vi kommer under den her. Ja, den dykker bare dybt. Den dykker rigtig dybt, ja. Det er rigtig. Okay. Helt ned i sjælen. Sådan. God diskussion, vi lige fik om S-kurven, og så lægger vi den. Nu skal jeg på det rigtige lys her, så vi kan se, hvornår jeg gør det. Sådan. Men, nå. Hvad vil du sige? Sig det. Jeg troede, den kunne... ja, altså... Skal den ikke over den gamle haje, før at... Hvad er det også sige? At hvad? Ja. Yeah. Før du stopper låse, skal den så ikke slå den? Ikke for at først stoppe låse, nej. Der skal jeg bare se, at der begynder at komme noget bevægelse. Okay. Jamen, det er bare mig, der lige sagde. Når vi kører... Når det er i forhold til stoplås... Hvis vi vil sætte en ny S-købehandel op, jo, så har du ret. Men okay. når det er i forhold til, hvornår flytter min stoplås, så er det næste gang, den har sat en bund. Og den skal bare for mig bevise, at nu er jeg på vej mod nord igen, så kan jeg sætte den der, så kan jeg flytte. Okay. Det er godt, du spørger. Jamen, jeg håber også, der er andre, der lærer noget. Og ikke jamen, mig. Det her, det er jo, altså, vi plejer jo ikke at gå i så dybde med lige præcis det der moving stoplås på det her, men så det er fint. Og det her, det er jo ikke en regel, vi har stjålet fra amerikanerne, som har brugt år på at backtrade det. Det er noget, vi har skabt. Og i bund og grund, så er det på, når vi ser, at der kommer en ny bund, så er det fint. Så flytter vi vores stoplås. Det er andet, når vi er inde i handen, så gælder det om at bevare vores penge. Hvorimod, når vi gerne vil ind i handen, så gælder det om at komme ind så dybt som muligt. Uffes spørgsmål er jo egentlig meget, meget reelt, ikke? Fordi vores S-købstrategi gør, er jo, at den S-køb, når den er placeret gamle top, ikke? Fuldstændig rigtigt. Ja, fuldstændig rigtigt. Ja, og S-købstrategien går på, hvornår kommer vi ind i aktien. S-køb stoplås går på, hvornår må jeg flytte med stoplås. Det var et kanon spørgsmål, Uffe. Det er et godt spørgsmål. Jamen, tak. God diskussion. Men ikke bliver stoppet ud nu. Nej, for den bouncer på 50 MA. Prøv at se her. Ja, lige præcis. Nu har vi lavet en ny S-curve. Vi har sat en ny bund, og vi er vendt igen. Så allerede, når jeg får det her lys, det er det her lys, der fortæller mig, nu kan jeg flytte min stoplås. Mm. Er det nok, synes du? Ja. Okay. Det er nok, synes jeg. Det er jo ikke sådan, at skår den tidligere top. Nej. Så det er jo, det, vi vil gøre, når vi... Altså, ja. Der er forskel på S-købstrategien i forhold til, når vi skal ind i aktien, og når vi vedligeholder vores handel. Du må gerne være lidt mere aggressiv, når du vedligeholder handel. Og så har jeg lov. Hvad er din nummer, så når du sætter... Tanken er, i forhold til S-køb stop-loss, det er, at hvis den lukker under den sidste S-curve, og det her er den sidste S-curve, hvis den lukker under den, hvis den vender og går ned, så er analysen, så er vi pludselig bearish, for det er jo det, der definerer, hvornår vi er bearish, det er, når vi begynder at lukke under sidste S-curve. Så når vi har fået det lys der, så har vi egentlig færdiggjort den vending, den pivot hernede, og så kan vi flytte vores stop-loss. Så er vi enige om, hvis vi skulle ind, så ville vi skulle være hele vejen over den her top her. Men på nuværende tidspunkt, så tænker jeg, at det er fint nok, nu har jeg fået den besked, jeg skal bruge, vi er vendt, og så kan vi flytte stop loss. Hør nu her, det her, ikke også, det behøver ikke at være mega videnskabeligt,
det er nogle regler for at, hvordan vi styrer vores handel, ikke? Og vi, hvis I hellere vil have nogle regler, der siger, at vi skal have fuld en hele æskøben, så gør det. Det her, det er det, som jeg har fundet frem til, virker for mig. I se, vi har igen fuldstændig continuation panel. Og det har jeg lov. Det er fuldstændig. Forskellen er, at de andre lige laver lover og lås til at starte på, og så skyder du ud her og laver den faktisk high low, så det er lidt mere pinner pattern, end det er et flag, eller hvad er det nu, derovre. Det er nok et flag derovre. Du kan så flytte den lidt igen nu, fordi nu laver den to røde mere. Ja, det kunne man faktisk godt argumentere for, Erik. Det kunne man faktisk godt argumentere for. Spørgsmålet er, om vi vil kalde det her for en S-curve. Altså, det er det, fordi der er to røde lys i. Men vi plejer også at sige, at vi skal kunne se en vending. Så ja, altså, nu gør vi det, men jeg er ikke sikker på, at... Jo, altså, jeg er ret sikker på, at jeg havde nok også gjort det sådan, Erik, fordi I kender jo mig, at min tålmodighed er som en ens. Men ja. Nå, for øvrigt. Så har vi nu været i den her succesfulde handel siden 28. januar. Vi er nu henne i 2. april. Og vi er oppe... Godt det der. Nu skal I se. Nu begynder vi at blande ting ind i det, og nu er der risiko for, at I bliver forvirret. Det er okay. Vi skal nok prøve at forklare det. Og det her det er ikke noget, I skal gå ud og lege med, eller noget, I skal vide noget om sådan i en stor detalje. Det her det er bare lige sådan lidt til infobrug. Det, jeg tænker nu er... Jeg er over ved et R. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at sikre mig mod tab med det, vi kalder et covered call. Og et covered call som sådan sikrer dig ikke mod tab, men det giver dig lidt ekstra indtægt. Så det, jeg gør, er, at jeg går ind i min optionsstreg. Det har vi ikke her, så nu gætter vi på, hvor vi kan få det præmie med mig og Henrik. Vi gætter på, at hvis vi sætter et call, vi er i kurs 31 nu. Hvis vi nu sælger et call i kurs 35, så kan vi få $100 for det. Er det ikke reelt, Henrik? Det kommer jo ud af på udløbsdatoen. Er du langt nok ude? Lad os sige en uge ude. Der kan du ikke få $100, ikke på Apple. Men lad os nu bare lege og sige, at vi kan. Ja, vi gør det bare for sjov skyld og narestreg, ikke? Så næstkommende, vi giver den to uger, så den hedder så fredag den. Fredag den, det er mere end to uger, det der. Er det ikke? Nej, det er ikke det. Det er fredag den 17. Ja. Så sælger vi et call her. Vi gør lige sådan her. Og et call, når vi sælger et call, så sælger vi rettigheden til, at andre kan købe vores aktier til strike price, altså 35. Det her, det får vi jo så penge for, fordi vi har lige solgt rettigheden til, at en anden kan købe aktien til os i kurs 35. Og jeg tror, du har ret, Henrik, vi vil sikkert ikke få så meget heroppe for på to. Det er helt deroppe. Jeg havde haft den i 32,5, 33 måske. Jeg tror, vi skal hele vejen, og det er hele tallet, vi skal nok, lad os sætte i 34. Det er ligegyldigt. Ja. Ja, det betyder, at lukker aktien herover, så får vi vores al vores aktiepræmie, plus vi får $100 ekstra oveni. Så Henrik, i dag, der må du gerne regne i dollars. Det er og er selvfølgelig, du har begge to på dit der skema. Ja, fedt, tak. Det skal nok forvirre mig helt. Ja. Så jeg tænker, hvor er han flink, Henrik? Det er sgu da, det er... Ja, det skal ikke hedde sig, Mås. Det er jo også snart jul. Ja, det er snart jul. Og så familie deler man ud til hinanden, ikke? Ja, åbenbart. Nå. Vi har faktisk taget en lille S-curve mere. Så vi flytter stop-loss igen. En lille smule. Og jeg ser det her pinner-pattern. Den eksploderer ud lige om lidt. Den, vi vil gerne vente på den anden side. Det vil vi helst have. Nu ser vi. Og vi har regnskab her den er på den anden side. Bum. Nå, på dagen, nu har vi indkasseret $100, for på den her dag, der løber vores option ud, og
så er den værdiløs, og det vil sige, at efter med tiden, når vi sælger en call option, så tjener vi penge for en dag, der går, så længe vi er under strike price. Så vi er i hvert fald over på $100 nu, og det er jo meget fint. Og Henrik, du må jo regne bagud, hvor mange er $100 er, fordi at det her, det er jo et R, og vi har købt $100. Så det er det, jeg sikker på, at det er en gang. Det fik du. Det er jo nemt. Nå. Men vi gør det bare igen. Det skal ikke hedde sig. Så vi går 2 uger frem. Så det, vi også skal over earnings. 20. Hvad siger du? Earnings. Det er rigtigt, fordi... Ja, det er rigtigt. Så... lad os bare sige, at vi lukker vores handel over regnskab, for det er den regel, vi plejer at køre med. Det gør vi. Godt, Erik. Og så lukker vi i kurs 32,57. Hvordan er det, Henrik? Yep. Halvanden er. 1,37 er. 1,37 er på den her plus $100. Og det er sgu da... Ja, så er vi oppe. $100, det er da godt. 2,37 er på... åbner du et call mere? Det så jeg faktisk ikke. Nej, det gør ikke. Nej, så er vi oppe 2,37. Så skal vi lige på den anden side af regnskabet her, og så er det sker. Vi er 27. april 2015, det husker vi alle sammen tilbage til, det var en dejlig dag. Vi bytter lige den her expiration. Vi gapper op. Okay, hvad var det nu, vi gjorde sidst? Peter, må jeg lige spørge noget? Ja. Nu siger du, at vi der er cover calls, at det får vi $100 for, hvis prisen er under strike price. Ja. Hvad betaler vi for det? Ingenting. Jo, du betaler lidt quotage. Men du får... Er det dyr? Når du sælger en option, så sælger du, i det her tilfælde, når det er calls, så sælger du retten til, at en anden mand eller kvinde kan købe dine 100 Apple-aktier. Og det skal du betales for. Og det, du bliver betalt for, det er de $100, som du får i præmie, som du får ud til. Men Anna, du skal først have 100 aktier, før du kan gøre det. Ja. Ja, okay. Og det har du jo dengang, vi købte herovre, der fik du de 100. Okay, men er det der, du betaler den quotation? Nej, det gør du den der, du åbner dit, du sælger din call, det gjorde vi her omkring. Er det lidt det samme, som når du køber aktier, så samme niveau af pris? Det er en lille smule højere. Afhængigt af, hvilken mailer du bruger. Kom an på, hvilken mailer og hvilken ticker du handler på. Det her, det er jo det, jeg gør. Og har lavet den mellem konstant i halvandet år på, med mit wheel. Og jeg, fordi jeg er firkantet, og jeg er profit taker på, så siger jeg, at jeg skal have 1,42, altså 142. Det skal jeg have, fordi der ryger $2 quotage, og jeg har en profit taker i 40. Og så får jeg derfor, så får jeg, fordi mit hoved er skruet sammen. Men så cirka $2 per, for, altså $1 for at komme ind, og $1 for at komme ud. Okay, det er ikke mere end det, der neder. Nej. Nej, fint. Okay. Det er mere vi, på Saxo. Vi genskaber. Jeg siger noget. Hvad siger du, Camilla? Jeg sagde bare, det er mere på Saxo. Stadigvæk. Ja, der tager den med. Ja, der er nok mere, der er. Ja. Vi er i samme situation som tidligere. Vi kører breakout patterns. Så indtil videre er det ikke S-køb, og vi kører med S-køb-strategien i forhold til stop-loss igen, hvis vi bliver triggeret ind. Og det gør vi, også en grad. Så vi er inde. Wow. Det var vist en bulltrap. Altså, vi havde jo en bear-trap hernede, ikke? Og vi havde lidt, der lignede en bulltrap her også. Fy for fanden. Nå, men det er jo det, der sker nogle gange, når vi tager vores breakout patterns. Det er trolds. Nu ser vi, hvad der sker. 50 EMA kan noget. 50 EMA kan noget. Vi bliver da lige nøjagtigt ikke stoppet ud, vel? Nej. Vi er ikke ude nu, nej. Det er fuldstændig rigtigt. Der var lige få cent imellem. Sådan der. Uden øv. Nå. Og det kan vi så konkludere, at vores mønster her ikke er færdig med at være mønster. Og vi ved også godt, at når vi har
de her continuation patterns, særlig grad pillar patterns, men continuation patterns generelt, så bryder aktien ud på et tidspunkt, ofte med stor volumen og stor kraft, i en retning. Og hvis vi er lidt heldige, så går den i vores retning. Det gjorde den ikke lige her. Så vi venter lige lidt, og så giver vi den lige muligheden for at indikere, hvor den er hen. Nå. Prøv lige at se her. Lavere volumen hernede igen. Den gør, som den skal. Og vi begynder at lægge op til, at vi snart skal tage break ud. Lad os lige se. Vi skal lige have lidt mere umf på. Og vi regner stadigvæk med, at vi vil være bullish, vi vil nå på. Der kommer noget ekstra volumen, kan I se det? Ikke fordi det er markant mere, men det er mere end det, der har været de sidste par dage. Så vi prøver at nå den her retning her. Og det er jo ikke markant højere, jeg vil ind, men det er det, jeg tror på, at vi skal videre op. Nu har vi haft vores bull trap. Det var ikke så sjovt. Nu skal vi op og have penge igen. Så er vi inde. Du er modig. Jamen, sådan er jeg, Mogens. Jeg ved det. Soldier. Vidste du, at forskellen på dumhed og modighed, det er, for det første er den hårfin, og for det andet, så er det ofte situationen og resultatet, der bedømmer, om det er det ene eller det andet. Det vidste jeg godt, og det er... Jo. Ja. Hold nu fast. Der sker jo ikke andet, end vi selv er. Ned til 100 med, den kan også noget. Så har vi i hvert fald vores S-curve. Vi giver den lige et enkelt lys mere. Jo. Og vi rykker den her op med den samme. Så vidste vi i hvert fald ikke, at det helt er. Enig. Det var en længere periode, men den går jo... Altså, vil jeg lave den streg derom, du har, fordi at det er ikke pinnet mere, er det det? Hvis du tager den øverste, skal den ikke... Det er nok mere sådan noget, der er nu. Noller. Ja. Nu er vi jo inde, det er nemlig 0. Sådan. Mega noller. Altså, vi laver marginalt higher lows. Det var da en god streg, der fik smidt dig der, hva'? Ja, det skal jeg love for. Så der. Hvorfor satte du den ikke bare stejler, så var det? Det gør jeg sgu næste gang, Mons. Ja. Tror, vi bliver stoppet ud lige om et øjeblik. Nå, det er fint nok. Vi ejer 100 Apple-aktier. Og den her dag her, der tænker vi, jeg tror faktisk, at den her aktie, den vælter ned lige om lidt. Og det pisse, det gider jeg ikke. Hvis vi skal ned, så vil jeg tjene penge på det. Så vi tager vores covered call fra før. Og i stedet for at hive de der $100, og det her det er jo bare et fiktivt tal, fordi ikke vi har det rigtige optionstræk. Det er et fiktivt tal. Men vi tager det her, de her $100, og så køber vi en put-option for det. Så vi sælger et call, og for de penge, vi får for dem, der køber vi en put-option for. Jeg forklarer lige om lidt, hvad det giver. Vi kan nok sælge et call. Det er sgu ikke meget højere op end det her. Og så skal vi, hvad det her, det er en mandag. Det er meget heldigt, at rammer de mandag der. Det er på 33. Du kan ikke bare, du skal have den i det hele dollartal. Det er 33 eller 34. Ja, ja, men det, nu leder jeg lige efter en god dato. Så den hedder 27, okay. Og så skal vi ud. Det er 2 uger ude. Der. Og ja, det er nok nede på 33. Her. Jeg tror, det er. Der sælger vi call, inkasserer lige i det samme øjeblik, vi sælger det, inkasserer vi $100. For de $100, der køber vi en put-option. Og den lægger vi, hvad er realistisk, den skal nok ligge hernede. Cirka lige så meget den anden retning, ikke? Åh, godt og vel. Der. Men i forhold til priserne, den ligger nede i... Så skal du helt ned på enten 30 eller 31, okay? Jeg kører den kun i hele. Det gør den nok, okay. Den skal nok ned i, jeg tror på, at den er 30. Vi kan få til den pris. Okay. Ja, det kan du. I samme øjeblik, vi gør det, så har vi forsikret vores aktier. Så hvis aktiekursen fortsætter op, lige nu, der tror vi faktisk, at vi er inde i nogle aktier, men vi har lidt problemer, så den kan godt finde på at skvatte ned. Og
Det er ikke sikkert, at den kan det. Men nu tager vi eksemplet for læringens skyld. Vi tror, det har skvært igennem, og nu har vi købt de her, den her put-option, og en put-option er en aktieforsikring. Det vil sige, at kommer aktier ned under den her, så kan vi faktisk sælge vores aktier til den her kurs, og det er ikke mega attraktivt, men det vi gerne vil, er, at vi gerne tjene pengene på vej ned, og så lukke den her handel på vej herned. Og så kan vi få differencen i lommen, og så kan vi beholde vores aktier og håbe på, at den går op igen. Det lyder lidt teknisk, og det er okay. Men det betyder faktisk, at vi sletter vores stop loss. Og det lyder jo meget provokerende for sådan nogen som os, som elsker vores stop loss. Men nu skal I se. Der er meningen med galskab. Men du kan vel ikke have et call uden at have aktien? Jeg sælger et call ja. Op mod de 100 aktier, jeg har. Det er derfor, jeg er nødt til at slette mit stop loss. Ja, du kan ikke, ja. Jeg har 100 aktier. Det sælger jeg et call for. For de $100, jeg får fra mit solgte call, der køber jeg en put-option, som er forsikringen for de her aktier. Så går aktien herop og over den her, jamen så skal jeg sælge mine aktier til kurs 33, og det får jeg så ingenting, og det får jeg så den her lille smule gevinst, der er der, men ikke noget for optionen. Men falder den derimod ned, som jeg tror er lidt det, der kommer til at ske lige om lidt. Så fra nu af, hver eneste gang vi går ned, så begynder jeg at tjene penge. På både covered call og put. Ja. Må jeg spørge noget? Ja. Nu sidder vi her og laver backtrading, og der er vi altid sådan lidt modige. Sådan, på Henrik og Peter, lige nu, som det er her, vil I gøre det her? Vi har gjort det. Som aktien er lige der? Så ikke nødvendigvis, det her for eksempel skyld, ikke nødvendigvis som aktien er lige her. For lige nu, hvis vi skal tage den Mogens, så ligner det jo egentlig for sig bare, at det er endnu et continuation pattern, der skal bryde ud mod nord. Så det er egentlig bare for eksempel skyld. Ja, okay, for at tage lidt ind i det, der sker på markedet lige i øjeblikket. Selvfølgelig, det er orden. Ja, det er for at give den her, se at man kan rent faktisk godt holde aktier, men tjene penge på dem samtidig. Yes. Men ellers jo, et eller andet sted, altså det her, det er jo... Altså, jeg køber først... Særlig grad, fordi vi ligger her, ikke også? Så kunne man godt tænke sig, det kan godt være, at hvis den bryder, så bliver det træls. Og det er også derfor, at jeg ikke har den ret meget længere ude. Jeg solgte kun 2 uger ude. Fordi så er der mulighed for at komme på den anden side. Når optioner de går over deres udløbsdato, det er ligesom en forsikring, når den går over udløbsdatoen, så er den der ikke mere. Så forsvinder den bare ud i ingenting. Og så starter vi forfra. Så vi skal egentlig bare, i forhold til vores optioner, så hvis vi lukker hernede på dagen, så har vi faktisk tjent penge. På vores optioner, og så kan vi overveje at gøre noget andet i forhold til, om vi skal lade os stoppe ud, eller hvad vi skal. Der bliver lige nødt til at blande mig. Du har ikke tjent penge, hvem mindre den går ned og bliver in the money. På udløbsdatoen, der er præmien væk. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Så du skal lukke din koller. Hvis nu vi kommer hernede på dagen, ikke? Ja, du skal lukke det inden for at tjene penge, skal du lukke det inden udløbsdato. Ja, men vi lige nu... Så tjener vi faktisk en lille smule penge allerede, for vi lukker den heroppe, ikke? Og vi gav den ned nu. Yep. Så vi er oppe en lille smule på optionen, men nede på aktien. Nu er vi nede på optionen, men op på aktien. Ej, hvor var det tilfældigt, at den lige gav ned der. Nå, ville vi være oppe på aktien lige nu? Nej. Vi vil være nede på aktien, ikke? Vi vil være nede af 75% af det er. Men vi er oppe på vores option. Hvor mange dage er der tilbage, Henrik? Det er den 29. Der er en lille uge til udløb endnu. Udløb, den er faktisk lige... Det er en torsdag, så der er 4 dage nu. Flyt den flå streg derhen. Det var den blå streg, det var godt. Ja. Det er derfor, jeg har den. Så jeg faktisk lige efter lige før, med mine øjne. Der er lukket til nu. Ja. Fordi nu spiser time decay, altså theta, spiser præmien. Så nu lukker vi den her, og Henrik, hvad er gevinsten cirka, tror du? På den der har vi, der er, kan man sige, vores corporate call er ligegyldigt puttet, er i 0,4.
Ja, lad os sige 0,4 er. Okay. Lidt om. Jeg skal lige prøve, jeg skal lige sætte det ind i min kalkulator her. Hov. Nu skal jeg lige tænke mig om. Den er kan sidde og regner lidt. Ja, jeg klør mig skægget og gør ting. Ja. Så ja, den er selvfølgelig på 1,4. Ja, vi har lavet 1,4 R på vores caller, som det her hedder, når vi sælger et call, køber en put. Så har vi lavet 1,4 R, stopper dem i lommen. Og nu er det solgt, så alt det her det er væk. Det er ligegyldigt. Og så kan vi forholde os til vores aktier igen, som var det aktier. Og som swing trader, som det ser ud lige nu, så kunne det godt se ud, som om vi skal længere ned. Så hvis vi nu lukkede vores swing trade lige nu, så ville vi jo miste godt og vel 0,75, ikke? Må jeg lige spørge om noget, Peter? Ja. Men det vil sige, det tab, vi har på selve aktien, den kurstab, der er. Ja. Det skal ikke modregnes, det 1,4, vi så vinder? Ikke før vi kun hvis vi lukker aktien her. Fordi det der... Okay, så den... Ah, okay, så den er ikke vi har stadigvæk vores aktier, hvor vi har solgt vores optioner, tjent nogle penge på det, grint lidt på vej hen i banken, og nu forholder vi os så til aktiesituationen. Mm, og så okay. Må vi beslutte os, vi har ikke engang mistet et R, men der er meget, der peger på, at vi skal længere ned. Så er det spørgsmålet, om vi synes, vi er modige, og håber på, at vi får en grøn dag lige om lidt, så vi kan sælge endnu et covered call, eller endnu et color, eller om vi bare lukker for aktien. Vi har, hvad er det her for et slags gap? Det er begynder og fortsætter kursus ting. Hvad er det for et slags gap? Bearish retest gap. Det er en retest gap. Rødt lys, der gapper ned. Folk tager profit, presser prisen op. Så vi håber på, at der kommer et grønt lys i morgen. Så derfor så bliver vi i aktien. På det grønne lys, så kan vi så beslutte os for, om vi vil sælge aktierne, eller om vi vil åbne en ny kolder. Okay? Vi gabbede i hvert fald op fuldstændig, som du sagde, Adam. Man skulle tro, at du har set kurset. Okay. Peter? Jo? Er kolder og covered calls, er det det samme? Et covered call er, når du kun sælger callet på de 100 aktier, du har. En caller er, når du bruger præmien fra dit covered call til at købe et put også. Fordi så har du, så du caller, så har du egentlig, så har du sådan en krav på dine aktier, på begge sider af aktier. Okay. Hør her. Første gang, jeg hørte om det her, der synes jeg, det var noget fucking volapyk. Men jeg har callers på alting lige nu, og jeg sidder og griner. Selvom markedet bare vælter mod syd i øjeblikket. Så det er egentlig derfor, jeg vil inspirere jer. Det er sådan lidt, nogle af jer har stadigvæk lange aktier, hister her, ikke også? At det, der er faktisk mulighed for, selvom man er deep in the, on the water, at tjene lidt penge på. Tænker du på AMD? For eksempel. Jeg har to callers på den, for jeg har både optioner og aktier. For kæft, det var sjovt sagt. Det var dumt sagt. Jeg er lige selv ved at stoppe ud i går på AMD, og jeg er bare lykkelig for, at jeg ikke er i den længere. Det kan jeg godt forstå. Peter? Jo? Må jeg lige skyde ind her, fordi hvis man er helt ny på options og sidder og ser det, du siger nu, så tænker man, hvordan skal jeg komme ind i det pjat der? Jeg får sgu da aldrig 100 Apple-aktier. Altså, det her er jo kun en del af options-tingen, fordi mange af os, der sidder her... Ja, det her er bare et eksempel på den situation, der er lige nu. Ja, fordi mange af os, der sidder her, vil slet ikke have muligheden for at gøre det der, for vi kommer ikke i nærheden af 100 Apple-aktier. Det er kun de rige Søndergaard, ikke også? Ja, det kan vi lige snakke om, og der er jo 3.000. Altså, der er jo ingen, der siger, at du skal eje 100 aktier for at købe et put. Det, vi tjente penge på lige før, det var put-optionen. Den kostede $100. Den kostede $100. Så i stedet for at købe 100 aktier, kan du bare købe et put-option. Men det, du gjorde før, det var for at forsikre de aktier, du havde for mig. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Ej, du er ikke for, og det er derfor, du ved, at lige give det nuance i, fordi... Ja, det er fint, det er rigtig godt. Wow, 100 Apple-aktier, mand, jeg skal lige tømme kontoen og sælge... Nej, du skal, du røver ind. Det kostede kun $30 dengang, Uffe. Ja, det er præcis, det er $30, det har alle råd til. Nå, vi skal beslutte os for, hvad vi gør nu.
Den kan altså gå begge veje. Den er lidt ubeslutsom, ikke? Jo, altså... Men jeg vil sige, så, den vil gå ned. Lad os prøve at analysere aktien. Vi havde en aktie, som lavede higher lows her. Købte op, solgte af, uden egentlig at lave en ny S-curve. Så den sidste S-curve, higher low, den er måske her, og vi er lukket under den. Så i mine øjne er vi jo faktisk bearish. Vi ville have flyttet vores stop loss herop, hvis ikke det var fordi, at den lå faktisk omkring. Hvis ikke det var fordi, vi havde åbnet den her collar, og derfor slettet det. Og spørgsmålet er, om vi ikke bare skal lade os stoppe ud her, og så sætte en ny handel op. Det synes jeg næsten, vi skal. Så vi lukker handelen her til kurs. Der er mulighed mere. Der er mulighed mere. Ja. Lave den Kasper der. Ja, det er rigtigt. Vi kan prøve at lave et Kasper stop loss, og så lægge den helt op under lyset der. Ikke? Det kan vi godt. Nå, high wave. Så det er udmærket strategi. Ja, ja. Måns, jeg tror, du sidder og kigger på din egen pæls, men det er okay. Måns sidder altid. Altid. Og så gør vi det vel igen. Men ved I hvad, så gør vi det. Filmer igen. Så gør vi det igen. Det skal ikke hedde sig, at vi er nogle tøsdrenge. Vi kan faktisk godt lide vores 100 Apple-aktier, som vi efterhånden har fået sådan noget lidt følelser for. Ligesom du ved, rigtig mange investorer har derude, det er jo mine Apple-aktier, ikke også? Så får man følelser i sin aktie, hvilket man aldrig må have. Men det har vi altså fået nu. Vi har ikke været i det særlig længe, jo. Så. Nej, men vi har jo noget med Apple, ikke også? Og vi engang har hørt om en bror, som havde en iPhone, og det skulle være the shizzle og alt muligt. Så på den her dag, der sælger vi ikke mere. Vi skal nok... Nå, jeg tror, du vil stoppe os. Ja. Hvad siger du? Det er vi snakket om, mand. Du er i gang med at lave en ny collar, okay. Ja, jeg er i gang med at lave en ny collar. Jamen, er der tid nok? Ja, det skal vi jo 21. Ja, der er masser af tid. Okay. 21. der, fredag den 17. De der lys, de er også så små. Hvad siger du? Lysene er også så små. Okay. Ja. Vi sælger vores call herop. Jeg er ikke sikker på, altså i virkeligheden vil vi sikkert ikke få mega meget præmie for det, men det er eksempelsmagt. Så vi får vores $100 ud af det her. For de penge sælger vi... Det var stop loss, det kan du ikke flytte. Du må finde en anden streg. Stop loss, det sletter vi jo, Henrik. Jamen så må du godt flytte. Når vi jo har en collar på, så er vi nødt til at slette vores stop loss. Så flytte den her. Ja. Hey, hvor du øffer, mand. Og den lægger vi herned i kurs 30 igen. Godt, der ikke er 3 af jer, hva'? Hold da op, mand. vi har rent faktisk en storebror. Nå. Der er faktisk en tredje. Ja, det er meget sjovt sagt. Så nu har vi forsikret os igen på Apple. Fordi så er det. Man kan ikke lave to gange kast på stop loss efter sig. Så vi lader lige gå lidt tid til, hvad der sker. Vi er nu oppe en lille smule på vores put, men nede på vores aktier. Det er okay. Når vi har så langt et lys her, så tjener vi ekstra mange penge, fordi den går i vores retning imod vores put-option her. Så Henrik, fordi theta nærmer sig. Jamen på det her tidspunkt, der er vores put $2 værd, og vi gav $1 for det. Ja. Og vores covered call er værd $0.50. Ja. Og vi fik $0.50 for den. Så der er også penge at hente der. Så regn lige ud, hvor meget vi har tjent, når vi lukker det hele nu. Vi lukker hele lorten nu? Ja. Coming right up. 0,5. Nej, det er faktisk mindre end 0,5 på callet. Når den er så langt nede. Den er jo sindssygt langt væk fra. 0,4, tror jeg. 0,4, og så siger vi 2. Så hæver vi 1,6 er hjem. 1,6 er. Fino, lidt om. Så uden at have solgt vores aktier overhovedet, bare ejet dem, der har vi nu tjent lige underkendt 3 er eller sådan noget på dem. Altså jeg har været nødt til at justere, fordi din stop loss hænger jo ikke helt sammen med, at du siger, du køber 100 aktier per gang. Så derfor har jeg været nødt til at justere mængden af aktier, der blev købt. Så da vi gik i minus på den ene handel, der mistede vi 2,4.
Jeg skal ikke sidde og snyde. Jeg skal ikke have sidde og snyde. Men mindre, så er vi er op 4,7, så det går nok. Ja. Men det, jeg gerne vil sige, var, at tre af dem var på de her to covered calls, eller callers på den her. Nå. Mindst. Nej. Men nu er vi så også nede lidt mere end et R på den her. Og vi er uden forsikring, og nu begynder det at være... Åh. Så vi venter på, at der kommer en grøn dag lige om lidt. Hvad tror vi, der sker nu? Den er godt nok stæft, ikke? Altså... Hvad siger Nyssen? For det første er vi bearish på. Det er vi jo ikke. Den har jo lige lavet en endnu en S-curve. Og så er den shaved, ikke? Stort set. Det er rigtigt. Hvor ligger vi henne? Ja. Support. Jeg synes, vi ligger med noget support. Ja, og det. Vi havde rødt lys, der gabbede ned. Så mit skud vil være, at vi retester lidt af det, vi gjorde her den anden dag. I morgen. Okay. Lad os se, hvad der sker. Vi har regnskab lige herude. Det, jeg gerne vil nu, er, at jeg faktisk egentlig gerne vil ud af aktien ind i regnskabet. Voks! Det kommer jeg ikke. Lad os nu se. Det var der, vi skulle have beholdt det der put, ikke? Så har vi fandme lavet mange penge nu. Så har vi der faktisk været in the money. Ja, så er vi op 6-7 R. Altså, det... Der. Bum. Godt. Vi lukker vores handel her til lidt under et R-tab. 30,82, ikke? 30,82, ja. Ja, så det er så minus 2 R, cirka. Spil nu med. du er bare det isbjerg over for hans Titanic. Ja, men altså, han kan ikke sidde der og lave tegninger på en chat, og ikke hænge sammen, uden at der er nogen, der opdager det og siger noget. Det kan han. Det her er jo retesten af vores neckline. Er vi enige om det? Den her. Og vi er faktisk oppe ved neckline her, fra den her dobbelttop, vi har herovre. Så nu begynder vi faktisk at ligne noget, vi kender fra i dag. Og det er jo meget fint alt sammen. Peter, må lige hurtigt spørge om noget? Yes, sir. Er der ikke nogen strategi for at gå ud af Nu valgte du at sælge inden det lange det røde lys der, vores optioner, ikke? Jo. Strategi for at gå ud af det, eller er det bare sådan, nu går jeg ud af den, fordi jeg føler for det? Ja. Exit-strategien for de her forsikringer, den kan du egentlig dele op i to. Den ene er, hvis du rent faktisk ønsker at gøre brug af den forsikring, du har. Altså, du regner med, at aktien på udløbsdagen lukker under strike price på dit put. Fordi så kan du sælge til den pris. Og du får stadigvæk hele præmien fra options i lommen. Så du skal gøre dig klar fra start af. Hvad er det mit formål med den her kolder er? Er det at tjene penge på vejen ned? Eller er det at forsikre mig, så jeg kan komme ud til kurs 30? Hvis det er at tjene penge på vej ned, så kan du sætte dig et mål. Det kan være 1R, 2R, et eller andet. Og når du kommer dertil, så lukker du den. Og det er typisk, når du har de her lange lys her. Men du har fuldstændig ret. Lige præcis exit-strategien er lidt anderledes der. For du tegner ikke bare en linje, så kommer du ud, fordi at sådan virker options ikke helt. Super godt spørgsmål. Super godt spørgsmål. Okay. Der er mega tæt på regnskab, og det er faktisk lidt smule irriterende. Det er lidt over en uge. Skal vi se, om vi kan lave en shorthandel? Det tror jeg godt, vi kan. Og hvad skal der ske nu? Hvad er det næste, der sker? Det kan lave en rød, eller hvad hedder det, en bull mere, men så bliver det, den vender og går ned af. Den laver lige læskøb. 10 EMA. Du skal vente til efter earnings. Nej, for jeg vil være ude inden earnings. Nå, men så skal du ikke vente til efter earnings. Han lyder aldrig efter, han lader mærke til det. Jeg kunne sidde og se Netflix, mand, med froen. Hold da op, mand. Men det her, det er meget bedre. Det er bare lige punkt på overarbejde her. Så vi vil shorte den simpelthen som en
fordi vi får ind, at vi skal videre ned. Og gør den nu det, som Måns sagde, at den bare fortsætter op, og så sker der ikke noget. Så det er faktisk en bearish breakout handel. Vi kan også sætte den som en, hvis vi tror, jamen vi skal op til supportlinje længere op, og så tage den som retest der, så får vi selvfølgelig, så kommer vi ind nemmere eller hurtigere. Men lige nu, der tager vi den som breakout, og så kan vi altid tage den som retest anden. Det var nok meget godt alt sammen. Lad os se. Jeg tror, hold nu kæft. Nå, vi er ude over stop loss. Vi kommer aldrig ind i handel. Sådan er det. Det var nok egentlig meget godt, jeg tog den som breakout, og ikke som retest, hva'? Hvad tager være ind i den, hvis du har fået en retest? Ja. Og vi kan være helt flabet og sige, jamen det her, det er jo bare en bear trap i forhold til vores bull trap lige før. Altså, hvad sker der lige med Apple i øjeblikket? Kan den ikke finde ud af, hvor den skal hen? Det kan den ikke. Vi har været i chop siden februar, men har rent faktisk magtet at lave en lille smule penge på vores optioner. Det er sgu da egentlig meget godt. Vi har virkelig lavet mega meget på vores aktier. Nå. Hvordan er det nu, vi har med aktier, der ikke kan finde ud af trenden? Nej, lad ikke være. Dem har vi det stramt med. Vi skal få den side af regnskabet, før vi gider noget, så det gør vi lige. Eller møde med badevandet. Ja. Altså, godt være, at den har fået en retning nu. Nu ser vi lige, hvad den vil. Ja. Jeg har nok lige givet en dag til. Det er ikke sikkert, det var øjnings. Jeg har heller ikke noget som helst andet end tegner end. Ja, men det er ikke sikkert, det var øjnings, det der. Det er på dagen. Ja, senere, ja. Ja, det er det faktisk. Case in point. Hold nu fast et earnings gap. Men vi ligger faktisk stadigvæk inden for vores range her, ikke også? Jeg tænker, at vi lige udviser noget af det der tålmodighed, som vi familiemæssigt er kendt for vidt og bredt i verden. Ja, helt ærligt, jeg kan ikke regne ud, hvad den vil lige nu. Jeg har kigget på en anden aktie, hvis det er altså. Ja. Men nu er det jo sådan, at vi har lovet vores mor kun at handle Apple. Og så er det. Jeg hælder mest bearish. Men vi skal nok lukke under den her 30-66 linje, før vi gør noget. Og så kan vi tage den på retesten. Hold da kæft, den ved ingenting, den der. Så, ja. Skal man til at handle candlesticks på den i stedet for? Hvad siger du? Skal man handle som candlestick i stedet? Hvad mener du? Jo, altså highway candles, der kan man sætte en bull og bear handle op på sådan nogen. Det kan man jo godt. Det kan man jo godt. Men når du har, altså for eksempel i det tilfælde, har du fire af dem her ved en kraftig supportlinje. Her mødes aktionærerne og alle traderne ud på gaden ud foran Wall Street og har taget skjorten af, og så står de og slår på hinanden, indtil de finder ud af, hvor skal vi hen. Og de er alle sammen enige om, at det er nok her omkring, vi skal være lige de her dage i hvert fald, indtil at bæres nok ud til at vinde her. Spørgsmålet er, om 200 er stærk nok til den vinder der. Og altså... Vi skal på den anden side af 200 i en sydlig retning, før vi går ind i den, fordi den kommer til at genere os lige om lidt. Ja, og det kom vi så. Wow. Damn. Nå, vi skal, hvad er det, der skal ske nu? Retest. Fordi det er en retest gap. Rent faktisk. Jeg går lige op og laver en long day. Ja, det er måske. Faktisk det er sjovt, for det er faktisk, at den gapper op og sætter. Uanset hvad, så lad os se, om vi kan komme ind lige her syd for 200. Vi skal det den her over. Det er den, vi skal her. Vi skal ind her. Sådan der. Og sådan der. Så ser vi. For ned, det tror jeg, vi skal. Og Apple, de betaler så dårlig dividende, så det har ikke nogen indflydelse. Men du skal jo betale dividenden, hvis du er inde. Ja, det er lige så.
Men det har stadig været ligegyldigt. Men det er vi ikke. Det er vi ikke. Lad os lige... Nej. Hvad så, Camilla? Nej, jeg tror bare, at den røg helt forbi, ja. Fuldstændig. Ja, ja. Det bliver skibt, du. Det bliver skibt. Prøv at se, hvor mange, altså, hvor mange wick, der er både op og ned hele tiden, ikke også? Den er fuldstændig... Men prøv lige at se på prismål. Det er virkelig, virkelig lidt, den flytter sig, når vi kigger på det rent... Ja, det er faktisk også procentuelt. Det er bare fordi, vi skal huske på, at lige i dag, fordi vi har splittet 7 gange siden, der står der kurs nogle af 20-30 stykker. Men vi har jo lavet kurssplit i hvert fald 3 gange efter det her. Og det vil sige, at den reelle kurs, det der har stået her på dagen, kan sagtens have været 300 eller andet. Åh, men hvis du kigger på procenterne. Ja. Prøv at se det lys der, det var 0,66%. Ja, det er rigtigt, det har du ret i. Det er ingen skid. Nej, det er faktisk rigtigt. Nå, ja, okay, på den måde. Så skal du retter den til, lige laver en fitter over i linen derovre, så vil de jo nok blive noget mindre det hele og samle sig lidt, ikke? Mm. Ja, det er du ret i, Henrik. Ja. Sådan da. Ja. Skal vi lige tegne nogle enkelte linjer lige for at skabe lidt tryghed? Og vi har en, jeg tror, vi har en linje her omkring. Ja, det havde vi også. Og må ikke også, at der er en linje her omkring. Cirka. Hvor tænker man sig? Men den er jo faktisk der, om vi lukker. Sjovt nok. Lad os se, om vi kan, om det vil gøre det igen. Det tror jeg ikke, man. Ikke med den fart, den er på. Jo. Nej. Jo, fandens. Vi er inde. Hurra. Hurra, ja. Det var det, vi gerne ville have, at skulle ske. Bouncer er en support. Hvem havde troet, det skulle ske? Laver en lille bitte double bottom og fiser afsted. Desværre så er vi jo så inde i den anden retning. Nu ser vi. Ja. Det er bedre. Og S-købt med det samme. Der er kun et rødt lys. Ja. Grunden, jeg vil lige snakke om det en gang til. S-curves i forhold til at skulle ind i aktien. Der skal vi have den lukket over, og den skal have 2 røde lys her. Ikke? S-curves i forhold til Peters stop-loss S-curve-regel, at der skal vi bare kunne se, at det er sådan. Det behøver ikke have 2 lys. Så det her, den er fint nok. Lukker vi over den der, så er analysen der skæv. Det ville være bedst, hvis der var 2 røde lys. Ja. Husk, at alle de andre tradere derude, de kender ikke vores regler. Selvom det føles en gang imellem sådan. Ja. Nogle gange så ved de præcis, hvor vi har lagt vores stop loss. Ja. Han er der slader. Ja, det tror jeg også. Vi har en Jonas. Jonas? Også ham. Ja. Var det ikke ham med valen? Jo, det er vist rigtigt. Det er vist rigtigt. Jeg troede, det var Shubidua. Det er jo Valborg. Der er lang tid til klokken 9, der. Ja, det er det jo så. Det kommer der til 20.59, men det kan bare være lang tid nogle gange. Bum. Hold da op, det var nu en storstået afslutning, ja. Wow. Men hvor mange det kunne ikke være, det kunne man ikke have gjort meget bedre. Nej, det kunne man ikke. Okay. Hvis du kører 100 aktier, ellers, så er du... Vi stopper her, men jeg bruger lige 3 minutter på lidt ekstra hul om hej. En anden måde, vi kunne have tjent penge på vejen ned på, var jo, at når vi bryder vores eller på de steder, vi var kommet ind i vores bearish swing trade, så i stedet for at have shortet aktier, så kunne vi have købt en put option. For vi behøver ikke... Når vi køber en put-option, så køber vi rettigheden til, at
Nu skal jeg lige tænke mig om, køber vi rettigheden til at købe en anden mands aktier til strike price? Så når vi sælger put option, som vi snakker om før, så sælger vi rettigheden til at en anden, et andet, hvad hedder det, nu sidder jeg lige rundt i det. Når vi køber en put option, så forsikrer vi vores aktier. Det vil sige, at vi garanterer, at den anden mand kan sælge, kan købe vores aktier til prisen, ikke? Og der behøver vi ikke at have prisen, for det er jo op til os, når vi har optionen, så er det os, der ejer, om vi vil gøre brug af den. Så vi behøver ikke at have de 100 aktier der. Så havde vi nu solgt en put-option her, så bare på den dag her, der havde vi tjent gode penge. Og det her, der havde vi måske potentielt tredoblet værdi af den option. Nej, ikke. Nej, det er langt mere end tredoblet. Hvis vi leger med, at værdien på den option var, det du køber den in the money, lad os sige, den var $50, eller hvad hedder det, $500, altså $5, mm-hmm. Så er den jo langt mere end 15, når den er helt dernede. Det var egentlig bare, Henrik, han forholder sig til matematikken, jeg tager sådan et i forhold til de her tal. Det er fint. Det her, det kan udregnes matematisk. Jeg går jo op i den tekniske analyse, og hvordan kan vi komme rigtigt ind, og så glæder jeg mig bare, når jeg får en 4-5 gange det, jeg har købt for det her. Omvendt, havde vi nu købt en put-option hernede, så havde vi været voldsomt under vandet her. Og når vi har de her lange lys, vi har noget, der hedder implied volatility, det skal vi ikke snakke om i aften, men det gør, at vi plejer at sige, at aktierne de bevæger sig, som følger din snor. Det vil sige, at prisen, du ser, det er prisen, hvorimod at optionerne de bevæger sig som en elastik. Så når nu vi har de her lange røde eller lange grønne lys, så strækker vi elastikken i den ene eller anden retning. Så det her fald her giver betragteligt mere, end hvis du bare rent matematisk havde set på tallet, men på dagen, hvis du sælger hernede din put-option, så kan du faktisk, fordi elastikken den strækker sig, så tjener du faktisk nogle flere penge på det, end hvis det bare havde været stille og roligt fald ned til den kurs. Det er lidt indviklet, og det er slet ikke det, vi skal snakke om i aften. Det var meget for at se, at lige så vel, som du kan tjene mange penge på vej ned, lige så vel kan du miste dem igen hurtigt. Og folk skal også videre over til konkurrencen med Anders. Det er rigtigt. Vi skal over til 2 minutter. Så tak for i aften. Det var sjovt. Ja. Over at høre, hvad Anders har at sige i forhold til konkurrencen over. Vi ses. Ude i Slack. Hej så. Hej.